Thank you.
Der er faktisk en korsplads, fordi det er faktisk fire længere, hvis man kan sige det sådan. Vi ser det. Det er Grubborg. Og så mange vinduer er der i. Prøv at se. Vi står her. Ja. Ja, vi står herovre. Prøv at se Grubborg. Prøv at se. Prøv at se.
så når du kigger på pumper der, så kan du se, det der tårn, det er det der deroppe. Og I kan se, at I nogle gange spurgt, hvad stillads er. Det er nok fordi, de er ved at måske skal lave noget ved vinduerne, så er der stillads. Og så der andet tårn. Rute, vi står lige her. Prøv at se, der andet tårn. Prøv at kigge. I kan se, der. Det er det der deroppe. Se lige, der er vand. Der er vand igen. Det er der nemlig, hvis der er vand lige meget rundt. Lad os gå derop. Se, jeg er her. Ja, okay. Når han går dernede. Åh ja. Thank you.
til at skrue tid cirka 140 år tilbage, hvor Helsingør Jernskibsværft netop er åbnet, og mest Christian Holm, stifteren af værftet, har byder på mesterne og resten af byen.
det er længe siden, jeg det er fint, hvis vi så kommer.
Så satt han en ute, du var inte bara så lång.
Gästgiveri, det var det. Ja, just det, just det. Det är Ja, ni går derfor også.